lugter lidt af det gamle blotbar. Helt sikkert. Det lugter også lidt af min armhule. Noget har været meget, meget, meget mærkværdigt i forhold til min egen musiksmag, og andet har været noget, jeg lige har fandt i god jord med. Der mangler bare lidt mere løsning. Der mangler død. Ja, det er for meget kigger, der var lidt løsning. Og jeg vil altså lige ærgerligt bare om, at det kan godt være, at der bliver brugt et stærke ord i det næste indslag. Jeg vil sige herude fra teknikken, jeg tager ikke ansvar for, hvad jeg sætter i gang. Yeah, it's a great place to crash, you know, they stole my ship and I'm stuck here. I fucking love it here, man. Land of Immortal Sugar. Du lytter til Radio Heavy. Velkommen til fredagens udgave af Radio Heavy, og i dag der har vi fået gæster i studiet, som henholds er fra 9000 John Doe, og yeah, yeah. Hellhorse og Anders Bøtter. Velkommen til studiet. Tak. Tak. Ja. Hej, det godt. Det er godt. Ja, har det rigtig godt. Har du det godt, Tommy? Ja, jeg har det sgu også godt. Sådan en god fredag og koncert i aften med Hellhorse og det hele, så det bliver godt det her. Som jeg har det godt, så længe der er snaps. Det gør, Tommy. Jeg har siddet i en bus sammen med Mikkels kompaner fra Hellhorse hele vejen heroppe, og jeg har ikke siddet i en bandbus, siden jeg var, hvad har jeg været, slutningen af 20'erne, og nu er jeg lige ramt de 34. Så jeg sad sådan og tænkte, jamen, der er noget, der har ændret sig. Folk er blevet ældre, og der er nogen, der har fået en unge eller to. Der er ikke en skid, der har ændret sig. Der er morgensnaps, der er bollehistorier, der er hygge, der er nogen, der sidder og snaver, og nogen, der taber en øl, og nogen, der bliver nøgne. Og det er godt. Det er nogle gode gutter, du holder. Ja, det er gode drenge. Gode de er hyggelige. Rigtig hyggelige. Jeg benyttede lige muligheden for at besøge mor og far. Ja. Så jeg har sådan, du er også herfra. Jeg er fra Jørgen. Okay. Så jeg har den der gode mix af god stemning og kvalmefølelse hele tiden. Ikke? Spis noget mere, spis noget mere. Stop, stop for helvede, stop. Ja, jeg har siddet bare, drik noget mere, drik noget mere, drik noget mere. Drik noget mere. Meatloaf. Ja. Hvad så, er I klar til i aften? Vi er mega klar. Vi har glædet os helt vildt meget til at komme i gang. Vi har jo haft en super fed sommer med Copenhagen og Roskilde og Alive. Og det bliver sådan en super god afrunding for os på ODS-pladen, som udkom sidste år, som vi har turneret løst og fast på. Faktisk allerede i siden foråret 13 har vi sådan begyndt at turnere i Europa og Danmark og sådan noget på den. Så det bliver en perfekt afrunding af lige 5 udvalgte shows, inden vi går i studiet og laver næste plade. Det lyder rigtig spændende. Mm. Men jeg ved, at I har haft forskellige bands med på hver af de forskellige koncerter. Ja. Hvordan har det været at spille sammen med de der forskellige bands? Nu starter vi i aften, ja. Så det finder vi ud af. Ja. Men man kan sige, så det hedder det, den gode Bøtter har udvalgt dem, ikke? Så vi har, hvad hedder det, vi har Berserk med i aften, Black Book Lodge med Herning næste uge, Sønderborg har vi Black Book igen, og Affection. Odense har vi Peter Preacher og The New Low. Og København, skal vi lige have det sidste på plads, inden vi afslører. Åh, hemmelig. Ja. Nice. Ja. Mm. Hvordan kan det være, at det lige præcis er blevet til de her bands? Jamen altså, jeg blev kontaktet af Hellhorse og spurgte, om jeg ville med dem rundt på tur. Jeg har altid gerne vil rundt i landet med Sort Søndag og ligesom komme rundt og se metalmiljøerne rundt om i Danmark. Og det kan være svært, når man har en dagligdag på DR, som er for noget at blive rigtig kedelig, en 37 timers arbejdsuge og ligesom få tid til at tage ud. Og så blev jeg spurgt af Mikkel, om jeg ikke ville med rundt på en tur, og der var nogle forskellige ting, der skulle falde på plads, og jeg sagde, jamen det vil jeg gerne, men så havde jeg ligesom sådan lidt den betingelse, at jeg vil være med til at skabe noget af det, som vi skal lave, noget af den fest, som jeg også kommer til at være en del af. Hellhorse er et rigtig godt liveband, det ved jeg, og det ved alle, der kommer til at se dem, men jeg synes lidt, det er Sort Søndags pligt, og det er Sort Søndags stil, at samle op på de her forskellige små undergrundsbands. Så det blev lidt til, at jeg valgte et band fra, ikke lige fra byen, vi spiller i nødvendigvis, men i hvert fald sådan fra nærområdet et eller andet sted, fra regionen. Og de bands, der er udvalgt, synes jeg, er nogle rigtig, rigtig interessante navne i den danske undergrundsmetalscene. Og de har alle sammen fået deres debut i Sort Søndag. De fleste af de bands, der kommer og spiller, har faktisk fået spillet demoer i Sort Søndag. Ligesom at Hellhorse, dengang de hed Dødning for mange år siden,
der spillede jeg også deres demo i Sort Søndag. Så det er sådan en cirkel, der bliver sluttet på en eller anden måde. Og det er jeg meget tilfreds med. Og jeg glæder mig rigtig meget til i aften her i Aalborg, hvor Berserk er. Fordi første gang, jeg så Berserk, der faktisk det første, jeg tænkte, lang tid før vi planlagde det her, det var, at det her band, det skal med Hell Horse en eller anden gang. Fordi jeg hørte bare noget i dem. Altså nu synger de på dansk, og de har nogle andre ting kørende for os også. Men der er noget i deres måde at lave riffs på og skrive en sang på, der bare minder lidt om Hell Horse. Det lyder rigtig, rigtig fedt. Hvad med jer, Tommy? Jeg ved, I har været i gang med at sysle med et nyt album. Yes, det har vi lige præcis, som hedder Redneck is the New Black. Og den kommer... Sej titel. Ja, fucking fed titel. Den kommer... sang. Ja, jo tak. Den kommer... Pladen, den udkommer på mandag i rundt omkring et andet sted i din lokale musikforretning og på nettet og alt det pis der. Men vi holder regular release party i morgen på Rockcaféen, hvor at hvor vi har fået skrabt og tømt deres numre til at lige give lidt øl til folket. Så og det skal lige siges, vi kan kun opfordre folk til at komme. Der er tørstig. Og gerne vil høre noget god metal. Men så spiller vi hele pladen, og mens vi gør det, er der gratis fadøl. Og har vi lavet en lille... Vi har sat nummer på alle CD'en, så man kan vinde en hjemmebrygt chili-snaps, som vi selv har blandet, som blev drukket, som hvis man ser musikvideoen Redneck is the New Black, som vi lå ud for en par måneder siden. Det snaps, vi drikker der i, som folk er lige ved at kaste op over og brænde ud af halsen på, det har du chancen for at vinde ved at købe en CD. Lucky guys, hva'? Men vi garanterer ikke, at du overlever. Men kom, køb en CD, drik gratis øl og have det pisse sjovt. Det bliver en fest. Tro mig. Det glæder vi os til at høre. Men vi skal have noget musik nu, tænker jeg. Ja, vi kan godt lide musik. Ja, jeg tror, det der musik, det skal komme for at blive. Ja. Hvem har troet, at det er floppet? Ja, og når mens lytterne så får lov til at høre noget musik, så vil jeg gerne ydmygt spørge, kan vi så ikke få lov til at drikke en lille snaps? I må tage alt det snaps, I vil, og I må også gerne tage... Lige mine ord. Jamen, jeg tænker, vi starter med John Doe, og her er det. Tommy, du må præsentere. Ja, okay, selvfølgelig. Vi tager selvfølgelig titelnummeret til en ny plade, Redneck is New Black, som også er musikvideoen, finden på nettet, og den går lidt sådan her. Enjoy! Can you hear that sound? It's coming around! No, there is nothing! Now the evil bring us to our knees! The shit is coming! Don't move! Don't look! Run away! Save yourself!
Bam. Godt nummer, mand. Ja, fedt. Det er altså fedt, det der. Ja, der er knald på. Ja, der er knald på. Det, jeg tror, at Phil Anselmo fra Pantera og Down vil have været stolt både af titel og af udførelsen der. Altså. Det tror jeg. Det kan være, at vi skulle sende ham en copy. Det synes jeg, skulle gøre. Til Housecore. Housecore Records. Ja, Målborg har også altid været... det var Danmarks pendant til Baton Rouge og sådan noget. Ja. Jeg kommer fra Syfyn, det ved jeg ikke noget om. Nej. Syfyn. Ja. Jeg ved, som du sagde lige før, I har jo turneret Tygt og Tynd med det her nye Hellhorse album, ja. Det nyeste Hellhorse album. Ja. Hvordan har det været at turnere med det? På mange måder har det jo været virkelig et behageligt helvede. Ej, det har været rigtig fedt. ODS har virkelig rykket os op, ja, i en liga, vi er glade for at være i. Startede jo med at få super gode anmeldelser i ind- og udland. Rimelig svedigt at få sådan en heltids anmeldelse i Metal Hammer, ja, og sådan noget, ikke? Nice. Og så lige pludselig begyndte at spille de her ting, man har drømt om, siden man var 8 år gammel, ikke? Altså Roskilde Festival og Copenhagen og sådan, ja, ting. Så vi, jeg har sgu aldrig været glad for at spille 11 år, som jeg gør nu. Og det ved jeg, at de andre har på samme måde, og vi er mega klar til at lave en ny og sådan noget. Det glæder vi os rigtig meget til. Ja. Hvad kan vi forvente af den nye plade? Hvad kan man forvente? Vi er i den der skrivefase, vi bare skriver lige nu, og så ser vi, hvad der sidder fast på væggen. Vi bidrager alle sammen rigtig meget til musikken, ikke? Men hvis der er en rød tråd i det, så er det der er meget naturlig kontinuitet og udvikling for ODEATH, men det er nok endnu mere skåret ind til benet, vil jeg sige, og endnu mere sådan fokuseret sangskrivning. Og så prøver vi lidt mere sådan virkelig at fokusere på sangen, og vi har i hvert fald et mantra om at dræbe alle former for komfort og tanker om, at det kan man da ikke som et heavy band. Fordi at, der er der ikke noget mere røvkedeligt. Brud nogle grænser. Ja, lige præcis. Ja, vi vil gerne udvikle os som musikere, og vi vil gerne, og vi mener, vi er sikre på, at vi har et publikum, der har lyst til at tage den rejse sammen med os. Det lyder rigtig godt. Men er der sådan nogle, nogle temaer, der går igen i din sangskrivning? Ja, altså man kan sige, at de er meget sådan filosofisk anlagt, ikke? ODS var jo en konceptplade, som mig og Aske skrev. Aske, som spiller keys og synger også. Den handlede meget om døden som sådan den der generator og den store renselse for at komme videre med sit liv. Om det er i kærlighed eller i alle de store facetter i livet, hvor man sådan skal stoppe lidt op en gang imellem, ja, og komme ud af noget dårligt, eller komme videre, eller generelt bare rense sit sind, eller hvad man skal ved. Hvad siger, ja, hedder det? Så de er nok meget refleksive, og meget sådan, prøve at behandle de lidt større emner. Det lyder rigtig godt. Jeg ved ikke, jeg tænker lidt, at vi skal have et nummer nu. Det synes jeg da. Og hvad for et nummer skal det være? Jamen altså, hvad hedder det, jeg synes da helt klart, det skulle være Death Comes to the Sleeping. Ja, som er, du snakker om døden. Snakker om døden, ikke? Gamle ven. Lige præcis, gamle døden, ikke? Det er sådan meget opløftende fredag eftermiddag. Ja. Men det er jo den første single, vi lagde ud, og en sang, vi er ekstremt stolte af, fordi jeg synes, den begyndte at markere et Hellhorse, der ligesom sådan fik lidt hår på brystet og, ja, kom videre. Sådan. Det, jeg ved, er du klar til at smække den på, Emil? Fuld smager. Fantastisk. Han ser meget klar ud i hvert fald. På lige at tage den der snaps for ham. Ej, snaps, mand, vi skal have... skål igen. Vi er jo i Aalborg, så skal der drikke snaps. Skål. Skål. Death Comes to Sleeping. Og der er lige lidt problemer med teknikken. Vi undskylder... Den er på vej. Lang intro. Ja. Det er fordi, de gerne vil lave sådan noget kunst. Ja. Ja. Så meget København er det dog blevet. Præcis. Smart, man. Hvad helvede! Ja, præcis. Jo, Mads, kan du stå med 6 dage sådan her? Fire!
Så er I tilbage til skolen. Tilbage til skolen, ja. Det var Hellhorse med Death Comes to the Sleeping. Oh, det var det nemlig. Og vi snakkede lige her i pausen, mens jeg lige prøvede at drikke noget snaps, og nu skal jeg lige skrue op her. Ja, prøv lige at stille den snaps der. Kan I høre mig derinde nu? Ja, vi kan sagtens høre dig nu. Super. Det er smukt. Jeg er ikke fan af snaps, det kan jeg lige skal sige. Så jeg vil rigtig gerne med på en eller anden busstur en dag og være underlig og rende nøgen rundt, men jeg kommer nok ikke til at drikke snaps, det gør jeg ikke. Oh, bare jeg er fuld nok, måske. Kan man godt bo i Aalborg og ikke drikke snaps? Ja, det tænkte jeg også. Ja, det tror jeg ikke, man kan. Jeg ved det ikke, altså. Klipper det ikke de sygesikkerhedsvis over, eller sådan noget? Jo. Ja, ingen syge. Burde de gøre. Jamen, det er det der, man er født i Aalborg og opvokset i Randers og Tranum, ikke? Altså, det er nok for lang tid væk fra Aalborg, og så bliver man sådan lidt. Okay. Det er også Randers. Ja. Ånd er det. Skål. Men der blev lige snakket om her før, at det er noget med, der kommer et program. Ja, men det er fordi nu, når vi sad her, og Mikkel han snakkede så flot om pladen No Death, og død og helvede og så videre, ikke? Kom jeg til at tænke på, at for mange måneder siden efterhånden, der er alle mulige omveje, kom Mikkel og jeg med i et program, der bliver sendt på DR3 den 16. oktober. Altså det må vel være godt og vel om en 14-dages tid. Og for alle, der godt kan lide lidt heavy metal, eller i hvert fald noget af det, som heavy metal handler om, så burde man nok se det. Programmet kommer til at hedde Gennemsnitlig Død, og det undersøger danskernes forhold til død. Både sådan, altså fuldstændig straight, hvad sker der med kroppen, når man dør? Og også for dem, der tror på det, religiøst, spirituelt, hvad sker der med os, når vi er døde? Og for et par måneder siden, der havde mig og Mikkel så den her meget flippede oplevelse, at vi var med i optagelserne til det her program. Og jeg havde sagt til de her producenter, jamen jeg vil gerne have Mikkel fra Hellhorse med. Han har lige udgivet en plade, der hedder Oh Death, så han må kunne sige et eller andet om døden, er jeg sådan ret sikker på. Og de havde taget mig med, fordi at de tænkte sådan, om ham der laver heavy metal på Danmarks Radio, han må kunne sige noget om døden. Og så kommer vi altså til at ligge i det her setup, som man kalder det, hvor der er to kister med blomster rundt omkring, hvor vi bliver lagt ned. Var de røde eller hvide blomster? Blomster var alle mulige farver, og det var faktisk meget troværdigt. Ja, ja. Det var sådan, at jeg har da fornemmelsen af, at du også, Mikkel, sådan lige sank en klump, da vi kom ind på det her sæt. Ja, det var sådan første stykke tid, der var temmelig ubehageligt, fordi du ligger i en rigtig kiste, ikke? Du skulle så ligge ned i det. Du tænkte, det her, det sker kun én gang. Ja, det mener jeg ikke. Altså, jeg burde ikke være med bevidsthed, når det sker det her. Og så skulle vi ligge ned i de her kister, og i 8 timer, der bliver vi så interviewet om alt, hvad der handler om døden. Ja. Altså alle aspekter af det. Ja. Både det, der er meget svært. Mens vi er i kisten. Oh, både det, der er meget svært at snakke om, og det, der sådan kan være lidt sjovt og hyggeligt, og sådan, og når det handler om metal, jamen, så er det jo tit noget med zombier, og vi har døden lidt uden armslængde, og så videre. Det er noget, vi bruger i teksterne, og så videre. Det må du også vide, ja. John Doe, ikke? Altså, der er ligesom meget død i metal, på mange måder. Men programmet her, det her premiere den 16. oktober, og jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad de har klippet ud og ind af de ting, vi har sagt, for hold kæft, hvor fik vi sagt mange mærkelige ting. Helt vildt meget. Hvis jeg siger 8 timer og sidder og glo på det. Altså programmet blev så delt op i nogle afsnit, men det første afsnit sendes her den 16. oktober, og er sådan, jeg tror, det bliver noget rigtig spændende tv, fordi som sagt, altså, der er noget, der er dybt seriøst, og så er der også noget, der sådan er lidt til den sjove side, ikke? Men det netop handler om det her. Jeg tror, du sagde det på et tidspunkt, Mikkel, i programmet, at døden, det er det eneste, vi alle sammen kan blive enige om her i livet. Mm. Altså, det er det eneste, vi alle sammen har helt 100% til fælles. Ja. Det kommer til at ske. Og vi dør. Præcis. Så ja. Det var sådan lidt ud af en. Ja, det skal vi skåle på. Aldrig kæft, bøtter, du har drukket dybt og sukken i dag, hva'? Ja, ikke også? Jeg har stadigvæk lige sådan en chat snaps tilbage. Så. Ja. Fordi jeg sidder med de band herovre hele vejen fra København af. De kan godt tage fra. Ikke er det. Men jeg har tænkt på, hvorfor tror I, at døden er så gennemgående et tema i metalmusik specielt? Jeg tror, hvad hedder det? Faktisk, det var meget sjovt. Altså, da Aske kom, og Aske, der var idémanden bag, at vi skulle lave et konceptalbum. Og så siger han, det skal hedde Oh Death, eller det skal handle om døden. Så tænker jeg sådan, okay, svedigt. Ben Dunn, ikke? Altså, men hvad hedder det?
Men den skulle handle om det på den der ikke så stereotyp måde. Den skulle handle om, hvordan det netop er, som Anders siger, den der fuldstændig kraft i livet, vi aldrig kan undgå. Og hvordan det er noget, der påvirker os. Ja. Altså vi kan jo for eksempel alle huske første gang vores kanin eller hund eller bedstefar eller eller andet. Altså, første gang i forskellige aspekter, vi bliver møder døden. Ikke? Og grunden til metalmusikken tager den op, det er fordi, at jeg tror jeg, at, at det er en genre, der ikke er bleg for at røre ved de mere sådan selvfølgelig kan man sige negative aspekter, men også de mere sådan introverte, melankolske aspekter af livet, ikke? Så det er døden jo. Altså, på godt og ondt, så er det jo sådan the dark side, eller skal man sige, ikke? Og det jo, jeg vil sige, super god popmusik kan også gøre det, ikke? Altså Chelsea Wolfe, for eksempel, er jo, der er jo fantastiske sange om det også, ikke? Altså, men ellers er det generelt ikke noget, der lige, sådan lige rammer dine radiobølger, vel? Altså, eller lægger nummer et på Spotify-listen. Fordi ikke det, på P4 i hvert fald. Ikke på P4 eller P3, vel? Altså, det skal helst handle om sodavand og alt muligt lort, ikke? Og engle. Og engle og sådan noget, ikke? Altså, hvorimod at... ja, det tror jeg, det er derfor. Jeg tænker også sådan... også selv, jeg tænker også sådan, metalmusik har lidt bedre sådan tendens til at udforske nogle ting, man normalt ikke sådan tænker over i dagligdagen, og der er døden jo også blandt andet et emne. Ja, absolut. Ja. Absolut, ikke? Og det, metalmusikken har jo altid udforsket, de mere sådan kontroversielle aspekter af det, ikke? Altså, om det var helt tilbage i med Sabbath, der begyndte med det okulte, ikke? Og så bliver det videre til sådan noget... punken har også gjort det, ikke? Og Slayer kombinerer jo nærmest Sabbath med sådan noget punk-ting, ikke? Og sådan noget som... Så vi er altid rørt ved de der mere kontroversielle aspekter af livet, ikke? Om det er politisk, eller det er død, eller det er alt muligt, ikke? Altså, personligt så har jeg nok altid bedre kunne lide sådan metalmusik, der var god til at ikke pakke det ind, men lad være med sådan at vise det for meget af dit face, altså sådan, hvor man sådan skulle tænke lidt over, hvad var det, den der sang handlede om? Ikke? Altså, men jeg kunne godt sådan mærke en stemning i det. Jeg tror også, hvis jeg må knytte en kommentar til det, at det er noget af det, som metallen kan med døden, det er at udfordre en lidt. Ja. Man får lov til at tænke over noget, som Mikkel han sagde, og tit når man har det her stereotype billede, eller i hvert fald det omkringliggende samfund, har et billede af den her gennemsnitlige metalhead, som værende en, der ikke tænker over så mange ting, og vi skal bare have noget hurtigt hegn, og vi skal have en masse bajer. De glemmer og kigge på, jamen meget af det, som metalmusikken egentlig beskæftiger sig med, er nogle ret komplekse ting. Det er nogle store spørgsmål i livet, eller det er nogle ting, der er svære at sætte sig ind i, om det er intellektuelle referencer til forskellige bøger, eller hvad det nu kan være, ikke? Og der er døden altså bare en af dem, som gør noget, at man kan tage at tænke over. Altså. Det, for mig er det allerbedst eksemplificeret i den Black Sabbath-sang, der hedder Heaven and Hell. Fordi det er sådan en, jamen altså, det er det, vi alle sammen lever med. Ja. Himlen og helvede. Ja. Men derudover, altså, så er det jo også lidt, det gennemsyrer jo vores populærkultur. Ja. Der bliver kræftet med, hver anden måned, så udkommer der en Hollywood-film om jordens undergang og sådan noget. Ikke? Altså, det, hvilket jo er sådan total armslængde igen. Men hvornår sker det? Det er ikke nogen... Jamen, jeg er ked af at sige det, men det sker i aften på Studenterhuset i Aalborg. Det sker i aften. Hvis det skulle ske, så må det være i aften. Så skal det være i aften. Og derudover så det der, ikke også? Og dem, der er tilbage, de kommer til John Doe's release i morgen. Ja, lige præcis. Vi siger søndag. Vi siger søndag. Vi kan også bare gøre det ned i helvede. Det ja, er også præcis, præcis. Den der med jordens undergang, det er sådan lidt ked af at sige det, evangelister og hvad I måtte hedde alle sammen. It ain't gonna happen. Det, livet er sådan en statisk linje, og så er der sådan et par bølger en gang imellem, og så det er det. Så det er det. Kommer ikke rigtig noget Big Bang og sådan noget, vi bliver født og... Så ødelagde du lige Jehovas vidners dag. Det gjorde jeg. Ja. Ej, hvor ærgerligt! Hvis de sætter sig over i hjørnet og holder vejret, så kommer det lige om lidt, vel? Ja, men vi skal videre. Det er lidt konkurrenceur af det. Men jeg skal lige høre, Tommy, hvad var det egentlig, der skete her for et par uger siden, hvor det var, I spillede? Det kan jeg jo ikke huske. Det var noget med, du hang i et eller andet rør. Hvor fik stød, eller hvordan var det? Ja, det var nede på baghuset. Vi spillede sammen med Affection, eller varmt op for Affection. Og så... Den ene tanke, jeg havde, det var, at fuck, de er nogle unge drenge, de har. De kan gå amok. Jeg må ned til at toppe det. Og det tror jeg lidt, jeg gjorde. For lige pludselig hang jeg med hovedet ned af i et rør og sang i mikrofonen. Og fik stød samtidig med, at jeg sang. Fordi det var et hjernerør. Kan du gøre det? Det var fordi, der går sådan et, vandrør i sådan en bue. Så er jeg åbenbart for at kravle mig op i det, og så hang
med krydset ben og hovedet nedad, og så mikrofonen over. Og den har så råbt i mikrofonen, og så hver anden gang fik jeg stød, når jeg kom for tæt på den. Men det gik faktisk ret godt. Mikkel, jeg må bare lige sige, at det er altså Fiction, der skal varme op for jer, når I rammer Sønderborg. Så lige nu, der har du fået en udfordring. Det skal blive vildere. Åh, det er rigtigt. Åh, de kan alle mulige moves. Ja, der er... for helvede, det der. Satan da. Så, det lyder som en endnu dårligere idé, end da vi spillede Odense sidst, hvor jeg hoppede ned til publikum og bad med mig at lave en Wall of Death. Og så sagde jeg, hvad fuck vil I, kom så. Ja, kom det er dumt. Det er rigtig dumt idéen, når sådan Odense Ultra står der, ikke? De store drenge, ikke? Ja. Sådan 125 kilos kærlighed lige face der. Ja. Ja, det er sådan gjort med kærlighed. That's real love. Yeah, that's real love, bro. Jamen, jeg tænker, vi skulle tage det næste John Doe-nummer, og så kan vi jo lige vende tilbage og snakke om noget af det værste, der er sket til koncerterne. Oh, det er klar. Hvor lang tid har vi? Hey, der er mange. Men jeg kan lige sige noget kort om det her nummer, fordi den nye plade, det er, vi spiller jo rock and metal, som også bliver kaldt hedbedende hardcore, en blanding af det. Men vi har jo som sagt nogle hårde metalnummer på den nye plade, og nogle gode rock and roll numre. Og her er en god blanding af de to, det er lidt mere rock and roll, men også, der er også lidt metal i. Tjek det ud, det hedder This Is Satan. Fedt. Og, det er ikke godt, vi løber tør for øl i studiet.
Og for helvede. Det er noget, ja, det er noget skidt, men for at sige det som det er, Mathias han kunne ikke rigtig multitask. Det der med at sidde i teknikken og så stille spørgsmål samtidig, og nu prøver jeg at arbejde på at få, hvad hedder det, jeg nåede ikke rigtig at spørge færdig, men du kan jeg prøver at arbejde på at få en af de andre radioværter til at hente noget. Ja, yeah, yeah, det kan vi godt lide. Ja, det er godt. Bare lige en enkelt helflaske. Bare en enkelt helflaske. Til hver. Hvor er folk egentlig, når man skal bruge dem? Det ved jeg heller ikke. Lige snart er det noget med penge. Tydeligvis ikke ud at købe øl i hvert fald. Nej. Ej, den er lidt på... Den er lidt ligesom meget på min regning. Hvis jeg bare havde betalt min sodavandsregning til tiden, så... Sodavandsregning, ja, ja, ja. Det vi også altid spørger om på det er, hvor er folk, når man skal bruge dem? De er fyret. Ja. Og hvis I bare havde betalt sodavandsregningen? Ja, hvis I bare havde. Så havde de været der. Så havde de været der alle sammen. Og satan der. Men Emil, du var lige ved, Emil, du var lige ved at stille et spørgsmål bag lige inden vi ja, det er rigtigt. Og det kommer faktisk lidt af det, vi spurgte Red Vachave om sidste gang. Det der med, hvad er det værste at opleve, til, der skete under en koncert? Er I kommet i tanke om det? Åh, ja, det er rigtigt. Skal jeg starte noget? Ja, du må godt starte. Altså, er det sådan under touring eller under koncerten? Altså bare under bare på under scenen. Koncerten. På scenen. Og det må gerne være mere end én ting, så det kan være lige fra, hvad I har gjort, til hvad jeres publikum har gjort. Nu oplevede vi for eksempel Red Vachave, der var nogen, der simpelthen havde knaldet ud på scenen til Red Vachave. Ja, ej, det kan jeg ikke top. Det kan vi jo gøre noget ved i aften. Ja, det kan vi selvfølgelig gøre noget ved i aften, det er hvis Aalborg. Hvis der er nogen, der vil op på scenen og knalde, så over så i så gør venstre det over ved, over ved gitarristen. Gitarristen. Ja. Mathias, du kan godt høre, vi har planer hvis for hvis han taber plekser, ja, er det altid godt lige at fedte fingeren. Så jamen bare altså, stå derovre. Jeg vil sige, hvad hedder det? Hvad fanden var det henne? Det er altid noget i Tyskland, sådan noget sker. der var et eller andet, hvad hedder det? Nej, det, på et tidspunkt for et år tilbage, der var jeg stand-in for Raunchy, simpelthen. Jeg var hyret ind som sanger for dem. Og det var, de gik generelt okay og sådan noget, men mange sange lå ret højt til mig. Næsten en oktav højere end normalt. Det er ret svært som sanger at synge så højt. Så jeg havde lidt faces. Jeg havde hjælpemidler med. Sådan en pitch shifter og en sådan en som Kanye West bruger. Ja, jeg havde en Kanye-knap med. Det var Kanye West. Råbte du så også af de handicappede, at de skulle stå op og sådan noget? Ja. Det var en lang aften i pav. Men jeg havde de her hjælpemidler med, fordi let's face it, efter 13 dage, så var jeg kraftedeme træt, og jeg skulle synge det her lort, det var så pissehøjt. Jamen fuck det, okay, jeg slugte min stolthed, og gik igen og gjorde det hver aften, og så spillede vi i Tjekkiet et eller andet sted, i en by, ingen af os kunne udtale. Og så, hvad hedder det, så var der et eller andet virkelig stiv dude, der bare sådan, what is this? What does this do? Og så drejede han bare på alle knapper, hvilket så, når man har sådan en Kanye-knap, gør, at man begynder at lyde som Mickey Mouse. så man gik ligesom bare og sagde, oh my pain, det sagde, det var ikke så godt. Der var også lige 200 mennesker, der kiggede helt vildt mærkeligt. Du blev simpelthen shredded live. Jeg blev shredded live. Total radio moves-agtige ting. Ja, og så i forvejen var det sådan en by, hvor man tænkte sådan, skal jeg spille, eller skal jeg være med i Hostel 5, eller sådan noget. Så det var kraftedeme en træls dag. Altså. I var linket fast på scenen. Ja, præcis. For helvede, normalt kan jeg ikke huske, når vi spiller, så... Nej, det kunne jeg godt lidt fornemme fra sidste gang i hvert fald. Jamen, det var heller ikke nemt, når Johnny Hefti og Jøden, de brætter ind og så siger, at vi skal have noget snaps, så giver de sådan rimelig meget galt. Ja. Og jamen, så længe det kun er snaps... Men jeg tror, ja, det værste er nok at få stød samtidig, man prøver med at råbe. Den er lidt tricky, fordi at pludselig heller ikke kunne rigtig komme ned igen. Nej, det fordi det, min fod, den har sat sig fast i det beton, der var der. Så jeg kunne ikke hive mig selv ned igen, så det tog lige et stykke tid, før jeg kom ned igen. Ja, og ledningen, den hang jo også sådan lidt rundt omkring og var bundet fast. Og... Jamen, det er nogle gange... generelt bare en dårlig idé. Ja, det var en dårlig idé, hvor jeg tænkte, nu gør jeg et eller andet. Og så, fuck, det var en dårlig idé. Altså, jeg men det fungerede. Huske, du kom jo lidt tidligere, fordi jeg er roadie for Active Cohesion, så jeg nåede jo at se, hvordan du sådan powerdrikkede og gik fra Vaedro, og så arbejdede der virkelig sådan til at blive fuld, og det gik da meget godt. Det var da både faldet ind i trommerne og hvad ved jeg. Jeg skulle altså hele fra klokken 10, ja, der var vi ved at skyde en ny musikvideo til et nummer, så vi havde været i gang med at drikke fra klokken 10, ja. Og så til vi skulle spille og fortsætte i byen. Plus dagen før havde vi også skudt musikvideo. Så vi havde været sådan rimelig meget i gang, sådan rimelig længe, og ved at være rimelig træt og bare kørt sådan på batterierne. Men vi fik da en kanon anmeldelse for
koncerten, hvis du har set den der live-anmeldelse. Mm, nej, det tror jeg ikke. Hvor de faktisk gav os bedre end Affection, så det var sådan lidt vildt. Jeg ved ikke, om det var bare, fordi jeg hang i loftet. Men underholdningen, der vandt vi i hvert fald, tror jeg. Svedigt. Men ja, skål. Jeg gik i hvert fald ikke skuffet derfra. Nej, men det, var, det skal man aldrig gøre til en John Doe-koncert. Så har vi gjort noget forkert. Jeg gad så godt se, hvordan anmeldelsen den ville have været, hvis alle havde vidst, du havde fået stød. Ja, selvfølgelig. Det er lidt Kurt Cobain Bleach-agtigt, det der. Det er meget fedt. Det er meget sådan en Stuff of Legends, det der. Ja, ja. Det har jeg aldrig set før. Ja, det er sejt. Jamen, det er godt nok. Men det næste nummer, vi skal høre, det er... Nu skal jeg se, om jeg kan udtale det. Get drunk, get mad, get even. Ja. Yeah. Og det er en af mine favoritter. Ja. Det er jeg kan godt lide, når I bliver sådan lidt punk. Ja, men det er jo... Et godt fredagsnummer. Ja, det er et skide godt fredagsnummer, ikke? Og at vi så løb tør for øl, det skriver så til himlen lige nu. Men det er jo blevet et anthem for Hell Horse. Det er jo sådan en sang, vi skal spille. Folk står og venter på. Og det er ret fedt at have en sang, folk står og venter på. Det er bare en partystarter, og jeg har så mange gode minder ved at spille den sang. At folk, altså sådan... Ja, bedst minde jeg må have må være, og hvad hedder det, crowdsurf ned, ja, 3.000 mennesker på KML. Hele sangen. Så bare kom tilbage igen på en eller anden måde. Det var rimeligt. Jeg tror faktisk, jeg rørte ved dig på det tidspunkt. Gjorde du? Det lyder frægt. Du mangler ikke din pung, vel? Jeg havde 1.000 kroner. Det gjorde jeg faktisk. Det var et meget dyr kum. Jeg havde lige pludselig 3.000. Var det dig? Fuck dig. Jamen, Get Drunk fra den første plade, vi indspillede Jakob Bredahl. Get Drunk, Get Mad, Get Even. Ja, det siger det helt. Get drunk, get mad, get even. Sådan der, det nummer fik en hurtigere slutning, end jeg regnede med. Her var det ikke. Get drunk, get mad, get even. Og jeg er på, selvom den ikke lyser, men... Nå, okay. Nå, for satan. Sådan der. Så var der den er faktisk ikke så ret. Den er ikke så meget at sige, det er mere sådan en lille reminder, at som sjældent vi selv er klar over, at vi... Ja, alt hvad vi siger om vores mor, vil blive brugt imod os. Mod os. Klippet sammen til ekstra episode. Men fedt nummer ellers. Fedt nummer. Ja. Fedt track vi har for dig også. Glæder mig til at høre plade. Mm. Titlen lyder næsten som noget, I kunne have fundet på at lave. Ja, lige præcis. Det er, vi skal lave. Nu forresten, I lavede den der Versus der med... Med sig. På Roskilde. Ja. Det var fedt. Det var sej. Hvordan var det egentlig at prøve det?
Ja, det var fantastisk. Noget af det vildeste, noget af det sværeste, noget af det sjoveste, noget af det mest udmagrende. Altså alle følelsespektret var igennem der. Altså vi havde måske kollektivt lagt 100 timers øvning i det. Ja. Hen over en ekstrem intens periode på en måned, ikke? Vi lejede et lokale på Amager bare på 38 kvadratmeter, 12 mand. Og bare fucking tonsårsvedet og bare øvede, ikke? Men Psych Project er jo... Altså, det er jo forresten i aften, så må jeg få lært mig have lov til at give en homage til... Jeg tror, vi skal have en skænk til dem. Altså, i min mening, der er det en milepæl på størrelse med King Diamond, Merciful Fate, og Illdisposed, Volbeat, hvad vi nu måtte have af de store milepæle i vores historie. Der er en meget stor indhem, der slutter i aften. En af de vigtigste bands ever i dansk musikhistorie. Ikke bare metalhistorie, men nogle af de mest kreative, dygtigste mennesker. Og jeg har haft en stor ære af at være med dem i mange år. Fedt. Jeg bliver lidt rørstrøm, skal jeg snakke om det, kan jeg mærke. Det er virkelig en band, der lægger mit hjerte meget nært, og det stopper i aften. Og der er kun én grund til, at jeg kan forsvare ikke at være der i aften, det er, at jeg spiller her. Det er den eneste valid grund, der kunne være. Så, det er måske deres sidste... De stopper i aften. Ja. De afslutter en 15-årig meget, meget flot karriere. Og lad os lige notere og hæve glasset for, at de slutter deres karriere, hvad jeg vil mene, vil være på noget højdepunktet. Ja. Deres seneste plade er noget af det bedste, der er udgivet dansk metalhistorie de seneste 10 år. Og det er helt formidabelt at sige, det er nu, vi trækker stikket. Ja. Altså, det er meget, meget modigt og meget stort gjort. Men de gør bare heller ikke noget halvt, vel? Nej. Det er sagt på, at det vil aldrig være bandet, der sådan lavede en fesen plade og sådan blevet. Altså det, de stopper bare med. Altså, det er jo en rigtig måde at gøre på, kan man sige, det man nu, når sige, det er allerhøjst, i stedet for at så udgive et album, og det bliver noget lort, og så stopper man bare der. Så er det bedre at stoppe med flyen og gå, so to speak. Lige præcis. Men for at svare på de spørgsmål ordentligt, så var det en af de vildeste ting, jeg har prøvet hele mit liv. Altså, det var en sjov oplevelse, fordi man igen har bygget det her op gennem et helt liv, om hvordan det er at spille på Roskilde og sådan noget, ikke? Altså, det fede er, der hvor man ved, man har noget at have det i, det er, når man så er færdig for at spille foran de her 6-8.000 mennesker, så... siger man, fuck, det var fedt. Det smagte mere. Så, ja, meget mere. Meget mere. Man er langt fra mæt. Man siger bare, no, can we do this every night? Men lad os... Skål for sig. Så synes skål. Rejse snapsen og skål for dem. Ja. Skål. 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 Delicious. Hvorfor bliver man altid så fuld af at komme til Aalborg? Ja. Det ligger i vandet. Det er forbudt at forlade byen. Der er byen rød Aalborg i vandet herude. Ja. Men lige hurtigt, tur, Tommy? Ja, vi udgiver jo som sagt den plade, der er på mandag, der release bare i morgen. Små klap. Og så den 23. oktober spiller vi i Aalborg. Torsdag den 23. oktober sammen med, nu skal jeg lige have igen, Psycho for København. Som er lidt, jeg vil sige, sådan noget Nimic, Fear Factory-agtigt, noget i den stil. Pisse fedt ellers. Dem har vi hoppet på en tur med. Så det bliver den 23. i Aalborg på baghuset, og den 24. på backstage i Aarhus. Og den 25. i Roskilde. Så det bliver sådan en lille minitur, vi lige tager på, og drikker en Hermas bajer, og har det mega sjovt. Kom ned og hør os i hvert fald, det bliver pisse fedt. Sær i Aalborg, den 23. Jeg ved godt, det er en torsdag, men hvornår er det blevet forbudt at høre god musik på en torsdag? Men torsdag, det plejer man jo at kalde lille fredag, ikke? Jamen, det er det. Det hedder torsdagstons. Yes, torsdagstons. Og hvad med Hellhorse? Hvor lang tid har I igen af jeres ture? Jamen, vi starter den i aften. Og I starter men det er jo ret kort tur. Den er på 5 jobs. Vi spiller Aalborg, Herning, Sønderborg, Odense og København. Og så går vi i skrivemode. Vi er allerede i skrivemode, men nu så lukker vi ned og isolerer os fra verden og skriver en killerplade, som udkommer næste sommer. Så det er absolut sidste chance for at se Hellhorse i noget, der minder om et år næsten. Så er det med at trappe op i aften, Aalborg? Det synes jeg. Og hvad kommer det til at koste? Ingenting. Er det 66 kroner eller sådan noget? 66 kroner, tror jeg, det kostede. Eller 5.000. Man må selv vælge. Ja, præcis. I stedet mellem... Nej, det er meget billigt, og jeg synes, vi skal... Jeg synes, Aalborg skal support the scene, og vise, hvorfor I har det her
gode rygte som at være den fede by at spille i. Så duk op i aften og duk op i morgen og support noget 9000 John Doe. Og duk op i aften og support noget Hell Horse. Der er mødepligt. Der er mødepligt. Mødepligt både i dag og i morgen. Ja. I skal lukke røven og have tømmermænd om søndagen, ikke? Ja, stop being a bunch of pussies. Og hør Sort Søndag. Ja. Vi skal have tømmermænd til Sort Søndag, ikke også? Prøv at høre. Guys, det er jo det awesome weekend, det der, ikke? Hell awesome fredagen. John Doe om lørdagen. Og så Sort Søndag og tømmermænd om, Jesus Christ. Y'all are lucky bunch of bitches. Oh god, dammit. Og på søndag, der har vi faktisk Metal Hans fra Maja, der anbefaler sit yndlings power metal band nogensinde. Så det er det hele værd. Hvem er det? Så gør klar til at pisse blod. Nej, hele weekenden. Metal Hans for mig er en legende i Sort Søndag-status. For at riste ganske kort op for dem, der ikke måtte kende Sort Søndag, metalprogram på P6 Beat på DR. Vi har en ønsketelefon, der hedder Giro 666, hvor man altid kan ringe ind. Og der er en mand, der er begyndt at ringe ind for et år eller to siden, der hedder Metal Hans for mig. Ja, sådan præsenterer han sig i hvert fald sig selv. Og han er i min bog sådan lidt af en legende, fordi han kan sin metalhistorie på den der onde måde, hvor alle vi andre bare bliver sat til vægs. Ja. Altså, han ved alt om alt. Og hver gang jeg er kommet til at sige noget, der måske ikke engang var forkert, men bare sådan en lille bitte skævert i radioen, så skal han nok være der til at rette. Det er helt sikkert. Så får du det op. Og så anbefaler han bare nogle fede ting, og har nogle fede historier omkring tingene. Og han ringer sådan godt og vel en gang om ugen. Så det er blevet sådan min rutine mandag morgen at møde ind på DR. Tjek telefonsvaren. Og så kan du altid høre, det er Metalhands for mig. Det er bare, altså. Det er fedt. Hvad skal du høre her? Ja. Jamen, så kan vi jo lige sende en god weekend ud til Metalhands for mig. Ja, for satan. Yes. Skål, skål for Metalhands. Skål for Metalhands. Men kan det egentlig ikke passe, vi har set ham før, Mathias? Har han ikke også været her i Aalborg et par gange? Eller var det Rasmus, der sagde, at det var ham der? Nej, det var ikke ham. Nå, det var så det var. Jeg kan ikke huske, hvem det var, men det var bare en virkelig, virkelig spøjs mand, vi interviewede. Det var ham, der delte de det der. Det kan meget vel være Metal Hans. Men jeg tænker, nu har jeg jo lige den her plade på fra Hell Horse. Er der et nummer? Vi skal spille ekstra fra debuten. Shit, mand. Ved du hvad, et nummer, vi ikke har spillet, eller jeg ikke har hørt i lang tid. Allersidste nummer. Det vil sige, I ikke spiller den i aften. White Light, Black Hope. Ja. Den spiller ikke i aften. Nej, i aften til gengæld, mine damer og herrer, er der en verdenspremiere. På et helt nyt nummer? Yes. Fedt. Selvfølgelig. Og Mikkel, jeg vil bare lige høre, om du har et bedre svar end dine bandkammerater, der har spurgt dem i bussen på vej herop, hvad det hedder. Red 23. Fedt nok. Det var bedre, fordi jeg fik at vide, at det hedder god melodi og gode akkorder. Det skal de ikke. Det er min afdel. De skal bare blande sig ud. Jamen, er vi enige om, det blev White Light, Black Hope? Ja. Yeah. Kommer. Den har jeg kørt. Bring the pain.
Hey. Nå ja, den er, så er vi tilbage. Det var sgu et hårdt fade lige nu. Sådan. Den her, fade it out, fade den er, det er sådan en, jeg prøvede at fade ned, men selvom at den var helt nede, så cuttede den nummer, ikke lyde 100%. Ja, det behøver sig ikke lyve. Det er det, man kan forvente men, teknologien nu til dags. Vi vil bare lige sige tak. Tusind tak, fordi vi måtte komme. Ja, tusind tak, fordi vi måtte komme til Heavy Radio i Aalborg. Ja. Og kom ned og høre Hellhoss i aften. På studenterhuset. På studenterhuset. Og kom til Record Release Party i morgen med John Doe på Rockcaféen. Og så husk lige at blive ved med at høre det her program, fordi det synes jeg, som DR-medarbejder, er mega vigtigt findes. Og så lige tage en omgang sort søndag på søndag også. Ja, når du vågner med tømmermænd. Ja. Og så tager, shout out til Maja, men... Ja. Det er eddermame en god weekend, vi har lagt for jer her, venner. Ja, det er det. Det er det i hvert fald. Så jamen, skål. Skål. Det var rigtig dejligt, at tak, fordi I gad at være med. Ja, anytime. Jo, tak. Anytime. Og god weekend derude. Tak. Og til jer lytter og blive hængende, fordi nu kommer Ida her med Selector. Ses i gaden, alle sammen. Fedt, mand. Sejt. Tusind tak.